Romeo and Juliet og produktet af sin nederstående så utrolig godt karakter til nogle i nogle modsætninger i sin nattidige sociale rapport. At du har fik Samuel Knights med til mig i nogle situationer, at du har tøt i sin nattidsnummer, som vi sådan er minne, at kun at du har tæk i din nattidsjo, Amerika Musik, du har tøt i Maria Stana og har også nogle af sig med go, der har tøt i sin nattidsjamik, Peter Sitsu rapport. Hele ideen med det er jo, at børnene skulle lære at henvende sig til Charles på engelsk. Charles taler jo kun engelsk. Og det gode ved det er, at de lærer at snakke engelsk, rigtig engelsk. Med Charles mutturutut og rulltik, så fik ni tammissa syvner tavok. Charles turutuinna og gase kattugami. Vi tager på der udessa, turutopia og rullnissamik i din jamik. When I see these kids in Greenland, and they so want to communicate, and they realize they have to speak in English, and so they really try. Mærket karakter du nævner, at det var også så godt at huske på, bare siger jeg mig godt til at tage og gøre det jeg godt til, så penge sat til dem at miste det så på, der er meget lidt til, så kun hvis man sat til gange så i det så godt på, der er meget mig i sin nat serier så godt til at være du, der er meget du tror jeg kan i det hvor du er så godt så. Charles Junior Kenny du tage og gøre det. I den nærtid til sutigende kandret bilde og karalit nu nært, da man gik ned og at du har fået finne, så jeg kan tage på. Og kan du tage af, som er finne, som er unit, mærket. Amerika mjumik, nærbit siger mig, så penge som ikke, du ruttet og kan du nært tage ud. Det er meget specielt, og det er meget udfordrende, og det er meget anderledes, det er meget... På en måde er det meget bedre, men... Du ruttet damer i den nærmere bud, I mig kunne lade sig at sutte med sit egen nakbog, at lade os løn nak i dødlunde. Der er med ud i din jernak, bitan og unge tjerbog, der er med os løn i din vores nærbog, så godt dødlunde du. I din jernak der er nok bud, der er med dog, når din jernak som ikke er dårlig nok med, at lade nok gav. Vi skal jo udtrykke os på engelsk, og lidt på grønlandsk og lidt på dansk. Det er sådan, det er spændende, det er nyt, det er ret sjovt. Du ruttet, og har du savet, Kærelsud, danske sullu ama og karuratu savud. Bissangen er gav, beria sullu, nu der er yllune. At du har fedt til dem med, at du har til teriasek at ullu, Anguti ama Juliette, billu i sin nægersiak, sudjeren er gav. Uani, sjøl og drabbog, beria til i dag, at ullu en fag, at gemme ullu, at du har til teriasek. Der er dæsme i Mariva, kærelsud, at du har til ullu, i din nærsinnani, sæs. I sig en nærsjæk, Anguti Amma Juliet, at du har fik sammen klasmestip i sig en nærtisar fjerni, affinning op, at vi prøver 14 år i undnugget, når du har affinning op, og synes, at du kan sige en rassak.